What is up everybody and welcome back to another video. So in this video we are completing the Venerated Warrior trophy here in Black Ops 4 Zombies on the map 9, and I'm doing it in a duos, and I apologize that you cannot hear my voice. I forgot to record it again and again. I hope you can live with that. And my cat is so we finally completed this, and it took a couple of tries, and what we have most problem with was the signs in the, I think it's called the Ra's Temple, where you have to shoot the different types of zombies in a different orders. Other than that, I think this is pretty easy to do actually when you are getting the head of it. And as you can see, I recommend using these perks that I use in this video. I am not an expert on this, but I think these work very, very well. And I recommend you get at least the rocket launcher. It is very, very helpful, especially when you are fighting the elephant bosses. Before I forget it, in the end there is a cutscene and something's is going wrong. Like man har de der granater. So that is why it's pixelated. I don't know why, but this game is full of bugs. But I am having a lot of fun with this, and as I said before, I recommend using this perk. I recommend getting the rocket launcher, and I recommend if you can get the small, it's not monkey bombs, but it's the other things. They are very, very helpful in a lot of situations here, and they could be very helpful in the last boss. We didn't get it here, so that's unfortunate. If you are going to play it solo, maybe I will recommend getting the mule kick so you can have free weapons, so you can also have a pistol or something other than the rocket launcher and the wonder weapon. And I will just let the gameplay play out. I will probably do this solo sometimes, but right now I am on Voyage of Despair and trying to get all the Easter eggs there. I am playing so much zombies lately. I have not played this much zombies before, having a lot of fun with it. And anyways, I hope you enjoyed this video. If you did, please give a like and subscribe. Have a nice day. Now to see you another time. Bye. Og når vi lærer de der unad. There are night kills. Jeg har også en hernede. Jeg skyder ham lige her. Skal man købe kniven eller... Ah, det er nok dumt, ikke? Ja. Ja. Jeg kan ikke åbne... Jeg kan ikke åbne næste der. Jeg vil kigge der. Ah. Nå ja, hvad var det? Ja. Har du taget parten? Ja. Den har jeg, den er helt op. Jeg er ude af arenaen nu.
Jeg har også super. Ja. Har du taget... Du har ikke taget... Fælderne? Du har allerede fundet den. Nice. Det skal jeg nok gøre. Ja. Crane. Hvad er over hos Odin? Åh! Oh. Longlagt af vind fik jeg lige. Vi klarer den under 4 minutter. Under 5. Jeg ved ikke, hvad vi klarer det på, men... Hvor skulle den... Åh, jeg har fundet den. Den ligger her. Ej, jeg har den ikke helt op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har den der. Og lad tiden gå. Ja. Har du rød til den? Koster 500. Bare skyder ham. Nej, ikke nu. Det vil jeg bare gøre, når jeg kommer med... Hvad skal vi om? Jeg må bare tage den igen, ja. Jo, jeg går lige ned og... Jeg skal survive rounden. Har du fået 10 kills? Skal jeg godt nok dem her? Og sætter den over nu. Jeg lader lige en være i live, for så kan jeg lige gå ned og opgradere min pack of punch. Sådan. Jo, vi har det også på. Ja. Au, au, au. Det er lidt... I see. I suspected something was hiding inside. A tap for a cask of wine. Tell me this is true. Hvad som jeg skal blive hernede i den her round. Så er du lige en foran der. Ja, ja. Hallo. Det er mig. Ja. Ja. Jeg skal lige klare en runde hernede. Så vi kan få thumbs up. Ja.
god. Der er en tier her. Hvad er der? Åh, Max Ammo er jo svind. Husk, når lige snart der er en gladiator, så skal vi bruge dem til det træ der. Hvor fanden kommer de fra alle mulige andre steder? Yes. Nej, jeg er meget, meget sæt på. Jeg tror, jeg skal bruge en gladiator. I understand you now. I'm sorry, Shock. From time to time, your English phrase may say... Hey! There was something on your face! My bullet brushed it off! Sure. You're an expert on ancient languages. Did you notice the writings carved upon the floor when we arrived? To be perfectly honest, I was a little preoccupied with the massive occult ritual unfolding around us. The last thing I was interested in was the floor. Ah, the symbols in the flames must protect. Then, then, police. Hey, mangang. Things are as beautiful as a perfect shot. How does Diego maintain that sultry smile while shooting? He must be doing something right. See, cheer for Diego. Kom og glæde jer, jeg skal bruge dem. Så kommer Paula, og så lader lige mig nakke dem. Lidt triste tiger. Some kind of extreme hallucination. Yep. Then why does every touch and every breath feel exactly like it does in the real world? Open that hill. Yep. I am getting fed up. Oh, and I am.
Come, cast. Yes, sir. Han kaster der. Jeg har den. Jeg går ned og sætter den over med det samme. Og tæt på, at du har fuld... Ja. Ja, bare lad os i gang. Bare nak ham. Nice. Very 20th century. The novelty's starting to wear off for me. I'm getting bored of this place. I really think I'd like to go back to the cave. Den her runde kan vi lige lade den sidste leve. Gør lige noget opgraderet gun. Vil du have en first hook? Fedt. Der er en her, hvor meget er du i dig? Og skyd. Jeg har ikke nogen med mig lige nu. Ja, så lad os bare nakke. Så kom her. Eller du når? Så mangler vi så... Vi er nede og kigger på den kul der. Ej, han skal have en tur mere, han skal have en tur mere. Så skal vi bare have lort. Vi kan lige lade en leve her. Så er jeg for ejer. Skal jeg gøre det? Så skal jeg bare ikke skyde de her. Du er nødt til at komme op og nakke de her gladiators. Og så får jeg bare... Der er pænt mange heroppe. Ja, så kan jeg lige komme ned og op i det her våben. Oh! Okay, godt ramt med den Det er lige alle tre, der ramte mig med en øks. Ja, hvad er det du eller der er? Det gør du. Jeg ser lige ved at være der med den røde. Den der, kast mig lort. Jeg vil ikke kaste i hovedet på. Og der, hvor de fandme gas der. Gør I selvfølgelig nok først, når jeg går ned og køber. Og great. Hallucinogens, gone back in time, fighting gladiators. I'm not complaining. Lost. Confused. They say at one point the earth was littered with prima materia. Couldn't swing a dead cat without hitting some. The man in the mask seemed rather ominous. Very determined to complete this game.
Use us to complete it. Firebomb, are the last? Come on. Last, the last, the last. This arena isn't quite as splattered with prima materia as the ship. They just knew how to manipulate it better back. Well, whenever this is. Jeg har godt set, at der er mange, der bruger den, men jeg synes ikke, den er sgu længere op. Men det kan godt være, at den er der, ikke. Men det er også det, synes jeg, der er også. Firebomb? Yes, sir. Det er præcis det her. Ja, så løber jeg lige over til det kul der, så kunne det være. Ja, han. Jeg har ikke rød til den. Har du rød til den? Skal du lige komme ind? Jeg ved ikke, om det forsvinder noget med det der. Jeg havde ikke lige tænkt over, at jeg havde rød til den. Du kan bare slå. Yes, sir. Ja, må de næsten have kastet snart. Vi skal lige lade en leve, fordi så går jeg lige ned og laver det hoved der. Ja. Hey, what the fuck? Der kan jeg slå det hele tiden. Måske skal du også. Kaster noget der. Det var lort. Fedt. Jeg fik det. Der er kun den 10'er tilbage. Tager du her, så går jeg ned. Det gør det lidt røv. Derovre. Og jeg har ikke råd til at åbne der. Er du det? Nej. Jeg løber udenom. Han er bag dig. Bare skyd. Next, you know, I think I probably see the world more clearly than you do, Diego. Especially this. In the kingdom of the blind, the one-eyed man is king. Yes, well, you've got two eyes, Shaw. One of them may be a bit extraño, but definitely two. One. Out of a firebomb. I just counted again to make sure. Har du fået de der grenades?
can be sent. I am the fighter you will ever try to butcher. Lille, den sidste leve, jeg går lige ned og opgraderer min skabian, så jeg er nemlig helt klar til det her. Nej, vi har jo klaret det, så... Og selvfølgelig lukket der, så jeg skal lige gå. If I cannot tell the difference, does it matter? Lige forbi og kigge om det er selvfølgelig vi skulle være færdige det der. Lidt til at vi ikke har fået købt den sidste dør derovre. Det er klart. Er du over ved dag nu? Lægger du det? Ja. Jeg køber den sidste der. Det lyser ikke, vel? Where can I lay my hands on a whole bag of those particular explosives? Shatter their will. Perhaps now we get a real challenge. Well, that was fast. Maybe too fast. Gladiator school? The powers that create us er den klar dernede i dag nu? Ja, det. Quickly, I remember.
a weapon called a boomerang. Nothing could save you from me. Rimelig meget. Ja, min er brun. Jeg tænker mig ikke lige om. Er den grøn dernede? Det burde da være gået to runder. Og vi er ikke klar den her nu. Skal jeg skyde ham? I feel nothing else either, but I do not really mind. Nothing. I must be building up a tolerance. Ja, kom op. Du har ikke de der grenades, så? Hvad er det, den her på? What does this one do? It's like rolling the dice, really. Come on, nice. Jeg ved ikke, om jeg skal klare runden, eller hvad? Hvad sker nu? Så nu det går gæ... Forstår ikke, han nakker med to hugge, den der. Det er super. Super. Der var mange op. Meget nice, at du faktisk rammer dem, når du står der. Så er det de der, skal bare lige klare sig, at der er en tilbage. Der er en her. Husk. Så der, den har jeg tændt. Husk ikke nok nogen gladiators i den her runde. Nice, jeg vil have fået to. Nogle af glæder jeg dig. Ikke nok. Han er der ikke mere. Hvad er det ikke, fordi ham der lige er død, det var en af dem. Bare lad en zombie være, hvis der er. Lad den være. Så skal vi bare rundt og finde de sidste. Jeg håber, det går lidt bedre end alle de andre gange. Vi mangler to, er vi ikke enige om det? Der er også en her. Nice, det gik stærkt. Så lad os... Ja, lad os møde deroppe ved midten. Jeg regner ind. Det gør jeg. Så skal jeg lige have det der billede frem, men det er for sent. Har du billedet frem?
Se om vi kan gøre det helt på første hug. Det ville da være nice. Det er som om, de lige har lidt ekstra liv, de har. Mads, du må gå ind i den. Og vi skal lige klare den her runde, tror jeg. Der er noget, hvor vi skal blive. Kom, kom, kom nu. Og løb. Jeg venter lige med at trykke. Ja, hvis du ikke vil have... Nej, helt skjult. Sådan der. Yes, yes. Klar, klar, klar. Første er... Røgsen... Tiger... Fire... Water. Røgsen, Tiger, Fire, Water. Røgsen... Tiger, Fire... Der er poison her. Der var poison først, ikke? Den er nede. Ja. Den er her. Så var det water, ikke? Eller fire. Hvad var det? Fire, jeg har en water her. Jeg har en fire her. Den er nede, så er det wateren. Okay. Klar til næste. Jeg kan ikke huske, om man skal klare det her, eller hvad? Og se om du kan trykke. Ja, det kan du godt. Fedt. Okay, jeg kan være lige så godt. Kom nu. Poison. Hvad var det? Brawler. Blightfighter. Water. Poison. Brawler. Blightfighter. Water. Det er poison først. Der er en brawler der. Oh, der er en poison her. Ja, den er her. Jeg har den nede. Den er heroppe. Ja. Yes. Kom nu. En del nemmere, når der ikke kommer lige så mange. Super. Dø så. Ja, lad mig dø nu. Jeg fik den. Hvad sker der? Der var der poison. Åh, oh, der var bowleren først jo. Inden blightfighteren. Ej, hvor typisk, man. Nu gik det lige så godt. Nu bliver det level 20. Nu bliver det sværere. Ej, tjerne. Ja. Fuck, jeg har så mange gladiators. Har jeg også mistet. Shit. Tænder jeg lige byttet rundt på den plant. Det gik altså ligesom pisse godt. Så, kan vi trykke? Jeg har skjold, ja. Skal
skal lige lyse der, så lige der. Ja. Okay, okay. Kom nu, Kasper. Spidefighter og... El. Brawler. Og Gladiators til sidst. Så Spidefighter først. Electric bagefter. Og så var det Brawler. Ja. Jeg har allerede Gladiators, men jeg har også... Jeg har det hele heroppe. Du kan godt lige komme op og... Kan du ikke lige... Jeg har også L. Jeg har også L. Jeg kan gøre en skid. Jeg kan næsten ikke skyde her. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Ah, jeg har selve vejen. Jeg har selve vejen. Kom så. Den er nede. Ja. Så var det, L. Jo, den er nede der. Så er du brawler. Den er derovre. Ja, nu er godt. Super, så er det bare gladianeren. Hød den der. Yes, okay, så skal vi ned og teleport. Se! Det så vi ikke før. Yes, sir. Så er det de der. Okay, okay. Også en her. Fordi nok, så der kun er en tilbage. Ej, jeg har pænt mange med mig også. Det er fordi, vi kommer op i runde 20 jo, og der er lidt flere. Bare stadig klæde i æderne, ikke? Quick. Ej, overhovedet ikke. Jeg har forstand battle lige nu. Fuck that. Det ser ikke ud som om de kæmper som... nu er der ikke nogen her. Kommer nogen lige bag dig der. Det kan da godt være, at de... Stop med at fucking lukke mig ind. Det må gerne være fuld armor, det der. Er det sådan her? Hvor fuck er jeg henne? Do it. Nice. Så på der vejen herover. Ja. Ah, man kan ikke skyde med den. Dammit. Du er nødt til at gøre den der. Jeg kan ikke skyde den. Okay, jeg holder ham her væk. Nej, så skal vi lige bagefter. Så skal vi ikke skyde ham. Skal vi lige huske. Så skal vi have kilowatt jo. Våben. Nej, længere til den vej, ja. Kør til mig, yes. Hvor mange har du så fået? 3. Okay. Der må være over i den anden hjørne, fordi dem du har taget her, der skal være over ved Odin. Det er derinde, hvor den der statue er. Og han døde der, men så kom der så en anden zombie. Det var meget lidt.
Ja, den er her, den er her. Den er her. Jeg er bare lige her. Jeg har ham. Yes, vi kan komme ind. Skal vi have kilowatt? Jeg er på vej derned nu. Giv mig kilowatt første hug. Det kunne være fedt. Fuck, hvor vildt! Det er kilowatt! Åh, oh, jeg tager lige ham der. Han er med mig. Åh, oh, yes. Er rigtigt? Så lad os løbe op. Så skal vi skyde mine i de der felter, jo. Ja. Jeg skal også lige have nogle skud, men det kan jeg selvfølgelig købe herovre. Skal vi bare tage den samme, eller skal vi tage en hver? Skal vi stå ind i den, tror jeg? Eller jeg ved ikke, om de skal skydes ind i den. Jeg har fået en over i den ene. Double points. Let's be honest. I should always get double points. Just for being me. Ja. Bare to af dem, så skulle den være opladt. Du kan se, hvor de lyser. Der er en gladiator der. For helvede. Jamen, den er ikke helt opladt endnu. Sindssygt. Så der er jeg fået den ene opladt. Ej, jeg har ikke flere skud nu. Lige oppe og køber søv, så kommer jeg ned og får købt skud. Ja, selvfølgelig. Jeg har lige fucking købt. Hvor mange har vi fået ladt op? For den ene? Du skal huske at skyde dem ind i feltet. Ja, den kom der i hvert fald op. Ej, den lyser ikke. Yes, man har kun to. Jeg har fået den herovre. Yes, sir. Den kommer op. Den er ikke nok. Skal en mere. Kom her. Kom så. Yes, sir. De er alle sammen tændt. Hvad så skal man så? Åh, oh, han er rigtig. Jeg kan ikke tage fat i den. Hvad gjorde du der? Og vi skal gøre det på dem alle sammen. Okay, hvad sker der? Hvad sker der? Åh, oh ja, så er det der, hvor vi får super. Det er der, hvor vi skal dræbe.
Vi skal bare holde os i live, er ikke sådan? Art of fire. Ah, så kunne det være godt, hvis man har været level 3 her. Bare står herovre begge to, så er det nok fint nok. Jeg er sgu ikke super mere. Skulle man ikke have evig super? Ah, det er fordi, man skal have kills for at få den op. Hvor længe må vi skal blive ved? Sker noget? Okay, så skal vi bare lige gøre, at der kun er én tilbage. No. Ah. Skal nok have lavet ham der leve. Det var meget rart. Hvad er, vi skal ramme de der blå ting nu? Okay. Jeg ved bare ikke, hvor de er. Jo, jeg ved, hvor en er, tror jeg. Det kan jeg sgu ikke lige huske, at jeg har set det. Ja, okay, der er kun ham der. Vi tager ham der Gladiator, den gemmer vi. Så bare putter vi en bazooka, mand. Shit, der kommer mange. Der er to gladiators. Der er tre gladiators. Jeg kan ikke huske, der kom så mange her i 24. Ej, nu er nok ved at være... Jeg vil godt nok nogle af dem her. Ej, du fik alle tre! Okay. Jeg kan ikke høre dig. Du siger noget. Der er kun ham der tilbage nu. Jeg går ned og kigger. Nu med, man skal skyde dem fra et bestemt sted, at de er det, ikke? Jeg ser en der. Den lyser. Men den bliver ikke... Nej. Ja. Nu med, man skal skyde den. Ja, det hjælp, tror jeg. Den lyser hele tiden. Cool. Jeg skal også lige have skjold. Good thing I'm not wearing red. Ikke nu, hvad der er noget her nu. Han er efter mig, ham der. Han skal ikke være efter mig. Hvem her? Nej. Her er der en. Det er bare lige, hvordan man skal skyde det. Noget med, man kan se det.
Det er noget med, at jeg skal skyde igennem den der. Nej. Jeg kan se en, men jeg ved ikke, hvordan jeg lige skal skyde den, for den tæller. Skal man skal man op her? I'd rather focus on something positive. Bye bye. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal skyde den her, for den Jeg skal kigge lige efter nogle andre imens. I was fond of this weapon before, but now I think I have found true love. Time to show the crowd Diego's new magic weapon. Hvor mange er det, man skal skyde? Jeg har fundet to, så mangler en mere. Nej, den ene kan jeg ikke få til, for jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal skyde den. Der er en hernede, den er taget. Den har jeg ikke taget, men den er taget. Så mangler der kun den derovre. Også en her, der er flere. Der er ikke kun Den her ved heller ikke, hvad man skal skyde. Hvis det var sådan her, han gjorde. Hvor er det meget godt vælge? Jeg har en dernede, og så har jeg den der, og så var der en hernede, der var taget. Den her har jeg en her, og så har jeg en på den anden side. Nej, jeg ved godt, jeg kan ikke ramme den på den rigtige måde. Op. Jeg har snart puttet med skud. Det er lort. Nej. Der fik jeg den. Der var også en eller anden, der åbnede der. Lyder det som. Har du fået de der grenades? Den der lyser nu. Der er flere, der lyser. Det lyder som om, der var en eller anden, der åbnede. Der er en der. Ja, okay, hvordan skal den skal skydes igennem? Det er svært at vide, hvordan fuck man skal ramme den. Kom derop. Der kommer flere og flere frem, jo flere skyder. Men problemet er, at jeg ikke ved, hvordan de skal skydes. Det er fordi, man skal ramme flere på én gang. Ja, den er her. Hvordan hopper han? Der, jeg fik den. Jeg ved, hvordan det er. Det er, når der er flere sådan... skal være to i nærheden af hinanden, sådan, så de rammer. Igennem flere. Altså et eller andet der. Okay, det lyser helt vildt herinde i midten. Jeg kan ikke huske, hvad det er, man skal. Hvor mange flere er der? Ja, vi skal jo herover ved det her
stable. Der kunne det være. That won't do. Maybe for someone less particular. Så når man vælter ind med blightfighter og sådan noget hele tiden, det er det her nede shieldet vi er. Jeg har ikke fundet nogen, der ikke lyser. Jeg er tre skud tilbage. Er skjoldet? Nå, ja. Jeg kan i hvert fald ikke lige finde flink. Jeg ved, du kan finde nogen på vejen. Man bliver bare ikke teleportet hertil. Hvad skudt den? Skudt jeg den her? Prøv jeg i hvert fald, at jeg har skudt tre selv. Det er rigtigt, så er noget med, at man skal skyde den, eller sådan noget med special. Det var bare... Man siger, man kan ud og skue, tryk et eller andet. Vi har nok ikke en mand sammen endnu. Jeg kan godt huske, der skal jeg lige på at se min. Har du ham der? Jamen, det er noget med, man skal... Kan du høre, hvad han siger? Fordi det er noget med, man siger, man skal trykke. Og du døde ham der. Jamen, det gør min. Men du skal trykke et eller andet her, eller bruge din super. Vi skal lave sådan, så vi i hvert fald bliver lukket inde her, og det gør vi ikke lige nu. Nå, vi er nødt til at klare det med. Nå, hvor irriterende. Det er også det sidste, vi mangler der for at komme til bossen. Glad jeg ikke har her. Nu skal man finde ud af, hvad fanden det er, vi skal have der. Du lige prøve en runde mere, inden du løber. Ah,
Ah, gladiator her, vi går lige. Jeg har en her også. Det var lige den samme vej som dig her. Ja. Skal jeg lige se, hvad han siger ham der, hvis du holder dem der? Og lige her. Ja, det har vi hørt. Så vi maler ved sidste sted. Eller også har de lavet om på guiden. Okay, vi skal stå der på det der felt der og holde firkant inden i nogle sekunder. Hvis det ikke virker, så skal man prøve at bruge sit special. Man har, burde have sagt noget, da vi har skudt alle tre. Det er der ikke blevet sagt. Men den der klikken, der har været den der kliklyd jo. Der skulle gerne være 9. 5. Er der det? Jeg har en kadet. Vi kommer her, så prøver vi lige at stå og holde på den. Nu er det 4 gange inden. Fuck, man skulle holde længe. Okay, nu, det er nu, det bliver insane. Jeg kan ikke huske, er det bare at holde sig live, så? Nå, er det rigtigt, man skal blive indtil den der nøgle kommer. Nej, det har jeg ikke. Jeg kan stadigvæk bare repair. Jeg er ikke skadet af dem.
cat. No! Shipload of bullet skin. That's right, keep coming! Jeg hører, fordi der løber vand. Den kommer om. Kan du nå den? Come on. Oy, Dios, that smell. Smell better than this. Hit this into that. Nice. Yeah. Come on up. Go do. Hit for max ammo. What is that out? Actually, hit for no. Finally earned your stride. Panthera and Tigris Mortis. That black ball pain in the ass. Jeg kan se nøglen nu. Og nu. Okay. Den er ikke langt op. Nej, det er ikke. Nu burde vi fandme kunne nå den. Jeg ved ikke om jeg fik den der. Det var nok ikke. Og brug. Vi har skjold. Super. Kom op, live, Anna. Oh.
Åh, den er noget med tæt på. Måske skal vi begge to stå den. Vi skal man ned og ligge. Ja, hvorfor kan man ikke nå den endnu? Den. Nu kommer der ikke flere. Det burde være nu. Jeg ser lige, hvad han siger. Fik du den? Okay, hvad skal vi så? Så skal vi op, ikke? Du har stadigvæk ikke fået de der. Ja. Så skulle der være sådan en rød ting op i en af de der, der teleporter os ud. Ja. Alt det er nu. Ja, lad os prøve. Gør det nu, ender vi nu. Ja. Vi er begge to. Oh, shit. Okay, så langt. Der kommer to bosser. Der kommer kun de der skide, men der kommer hele tiden... Jeg passer på, om jeg går for tæt på. Jeg kan bruge alle dine skud til at starte. Der kommer nogle bærs. De tør dejligt nemt ned. Der er et stort område at løbe på. Der er et max ammo. Og gør du det? Nice. Det vidste jeg ikke. Så går det sygt, hvis vi klarer den nu. Efter så lang tid. Det er meget godt, du har den bazooka der. Det er en masse af den der... Kommer der tiger? Okay, hvad kan vi bruge det der til? Okay, der kommer fucking mange tiger. Prøv lige sådan her. Ja, bare snak dem. Jeg tager lige den her. Den der. Ja, du gør det hele tiden. Så længe vi nakker nogle af dem der. Du skal se, at porten skal helt op. Der er den nu. Den kommer nu! Jeg ved ikke, om jeg skader den over. På siden. Der er ikke nogen, der skal skyde den i hovedet. Eller det er faktisk når... Ah, okay, okay. Jeg skal se, hvad jeg mener, det har nu været meget godt med den der. Åh, oh, armoren af!
She's going to charge. I jacked that flying gun, man. Shit! I'm running out. Ow, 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 ow. Hey, there's a guy, bubble. Tap, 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 tap. Oh. I'm out of the bad man. Yeah. That was a good challenge. Stuff of legends. I didn't know how to catch through him there. Now, let's get what we need and go. I bet I got hit him. So it is. Oh god, come with the sammy, I fell. Fuck, that's it, oh no. Yeah. Ooh. Der er ikke så mange på med. Yes, sir. Der er lige nogle af alle dem her bag dig. Det kommer. Så nu må jeg bare. Skal du bruge ammo? Død. Jeg er sikker på, at vi har klaret den, fordi... Ja? Åh, fint. Ja, så. Their champion defeated. The Nine can hide no longer. What once was theirs shall now be ours. Ikke nu. Hvor jeg ikke lader mig til. Ja, min kammerat. Ja, bare et sølvtrofi, mand. Det var guld. I know more than you think, and I'm nobody's slave. What are you talking about, Scarlet? Get your filthy hands off me. This can't be happening. I think we're going to die. Ah, jeg tror ikke, vi har gjort det uden døren. Vent da. Han har hugget hovedet af main.